Det er 48.000 mennesker. 48.000, der falder ud, når vi når, eller er faldet ud, når vi når årsskiftet i år. Så man bliver låst fast i et kontanthjælpssystem. Der må vi som fagbevægelse kunne handle på vores medlemmers vegne. Tony Hansen, der er formand for 3F Sydfyn, og i denne sammenhæng nok så vigtigt, næstformand i et SF, der ikke længere er i regeringen, vil mere end gerne, at de nuværende dagpengeregler bliver justeret, når der lige om lidt bliver taget hul på finanslovsforhandlingerne. Vi skal lige have styr på, at vores første krav overhovedet, det er, at der skal være arbejde nok til, sådan at folk kan få et arbejde. Altså det er det aller vigtigste. Det er ikke det vigtigste for os, at folk er på dagpenge. Det allervigtigste er, at de har et arbejde. Når man så er i periode, hvor man ikke kan have et arbejde, eller ikke kan få et arbejde, så skal det være stadigvæk en anstændig periode, hvor man kan få dagpenge. Når vi er landet på de 2 år i Danmark, så har det noget at gøre med, at det her er det også i Sverige og Finland og andre nordiske lande. Det var det, man kiggede til i sin tid, at man siger, at vi skal have noget, der ligner de andre lande, og de har 2 år i dagpengeperiode. Problemet er, at så knalder vi en genoptjeningsperiode ind på 1 år, og det har de ikke i de andre lande. Der har de mindre, de er faktisk nede på halve år eller 400 dage, eller hvad det nu er. Og det er der, det går galt i Danmark, fordi vi sætter de 2 år i dagpengeperiode ind, og så laver vi et meget mere besværligt genoptjeningskrav, så man følger ikke det, som er i de andre nordiske lande. Det smutter fuldstændig for det flertal, der indførte det her, Dansk Folkeparti, Venstre og Konservative. Og de radikale. Og de radikale er ikke at fornemme. Ja, det har du ret i. Lars Løkke burde jo egentlig være statsminister for alle. Men han er det i hvert fald ikke for de arbejdsløse. VK-regeringen vedtog i 2010 sammen med Dansk Folkeparti og ikke at forglemme det radikale Venstre en række stramninger i reglerne for at modtage og bevare retten til arbejdsløses dagpenge. Det mest markante var, at selve perioden, hvor man kan modtage dagpenge, blev halveret fra 4 til 2 år, samtidig med, at man strammede genoptjeningskravet fra 26 til 52 ugers arbejde. Altså, det er jo første gang i hvert fald den historie, jeg har været med i de sidste 25 år i A-kasse sammenhæng, at vi smider så mange folk ud til ingenting, altså ud til ingen forsørgelse. Det har jeg ikke set før. Debatten om at ændre den tidligere VKU-regerings dagpengereform tog for alvor fart i sensommeren 2012, hvor A-kassernes samvirke offentliggjorde en prognose, der forudsagde, at mere end 30.000 ville miste deres dagpengeret i løbet af 2013, og at mange ville stå uden nogen indkomst, da de så ville blive ramt af kontanthjælpsreglernes krav om gensidig forsørgerpligt. Så vi lavede jo en undersøgelse for et års tid siden, hvor vi faktisk fandt ud af, at omkring 70% af hele LO-familiens medlemmer faktisk ikke kan få kontanthjælp, hvis de beder om at få det. Og det spektrum, vi har af dem, der falder ud, det er lige fra de unge til de gamle. Der, det er ikke sådan en speciel aldersgruppe, så det er rigtig mange, kan ikke få. De har hus, hjem, bil, kone og kæreste. De er på den. De er rigtig på den. Vedtagelsen af den såkaldte dagpengereform i 2010 blev mødt med voldsomme protester fra fagbevægelsen. Og mange havde håbet, at den nye SFR-regering ville ændre reglerne, så de blev mere lempelige. Men det er ikke sket. Ved sidste års finanslov fik Enhedslisten regeringen med på en midlertidig forlængelse af dagpengeperioden på 1,5 år. Det var en slags forventning om, at forårets trepartsforhandlinger ville åbne for en ny reform af dagpengereglerne. Men trepartsforhandlingerne brød sammen, og lige om lidt vil tusindvis af danskere miste deres dagpenge. A-kassernes samvirke anslår en prognose, at der fra nytår 2013 hver måned vil være 2.400, der er risiko for at stå uden forsørgelse. Det er første gang, hvor man smider folk ud af A-kasserne, som er den, som man kan sige er kernearbejdsstyrken. Vi har altid haft nogen, der mister dagpengeretten. Men det var som regel nogen, som måske ikke havde en stor interesse i at arbejde, eller havde en holdning, som gjorde, at de ikke kunne få arbejde. Altså nogen, som man godt kunne se, hvad vej det gik med, kan man sige. Nogen, der har haft problemer ud over det at være arbejdsløs. Men i dag er det jo kernefamilien. Det er jo her fra Danmark, man smiger på gaden.
Johnny Eslykke er leder af 3F's A-kasse i Odense, der blandt andet dækker industri, transport, rengøring og det grønne område. Lige nu er der i afdelingen 1200 ledige, heraf 300-400, der er i fare for at miste deres dagpenge. Så det er rigtig mange. Og mange af dem har jo ikke ret til kontanthjælp. Så desperationen breder sig. Altså, vi får rigtig mange henvendelser fra folk, som søger råd til, hvad de kan gøre. Om de skal ud og i skilsmisser og tvangsauktioner og hussalg til langt under vurderingsprisen. Og det er jo det, der står nu. Nogle er så desperat, de melder sig til et studie, for så kan de dog trods alt få noget SU. Folk er ved at være desperate, simpelthen. Jeg kan faktisk ikke forstå, at nogen synes, det er mere vigtigt at diskutere folk, som mister retten til dagpenge, fordi de har været lang tid på dagpenge den 1.1.13, når der er mennesker i dag, som risikerer at have mistet deres dagpengeret. Fordi sådan er det jo. På et tidspunkt, så kan man ikke være på dagpenge længere. Jeg kan godt forstå, at man er bekymret, og at de arbejdsløse er bekymret for at falde ud af dagpengesystemet. Det er vi jo alle sammen. Altså, der er ingen tvivl om, at der er rigtig mange, der står til at miste deres understøttelse og risikerer at skal ud og se, om man kan få kontanthjælp. Og det, vi vil gøre for Socialdemokratiet, det er selvfølgelig at gøre alt for, ud over de tiltag, der er taget nu, så synes jeg, det er rigtig godt, at man nu har fokuseret på det enkle. På det enkle menneske at gå ud og skal tage fat i det, A-kassen sammen med jobcentrene, skal tage fat i det enkelte menneske og prøve at få skruet en plan sammen til, hvad er det for en jobåbning, der muligvis kan være, hvad er det for noget uddannelse, man skal have for at blive kommet via på arbejdsmarkedet. Siger Jan Johansen, der er socialdemokratisk medlem af Folketingets arbejdsmarkedsudvalg. Han refererer til den såkaldte akutpakke, som beskæftigelsesministeren netop har lagt på bordet. Og så fulgte 7 måneder, hvor konsekvenserne af de nye dagpengeregler jævnligt var til offentlig debat, uden at det rokkede regeringen til andet end nogle nytteløse akutpakker, hvor jobcentrene skulle gøre en ekstra indsats for at finde job, der ikke var der, til de udfaldstruede dagpengemodtagere. Akutpakke 1, den har givet rigtig meget i forhold til, at folk får en håndholdt hjælp, blandt andet på jobcentrene, og det er fair nok. Akutpakke 2 i forhold til akutjobbene. Jeg har ikke set nogen af vores medlemmer, der har fået et akutjob endnu. Jeg har haft nogle få henvendelser på det, så sent som i formiddagsøvn. På en arbejdsgiver, der måske kunne være interesseret i at få en, inden han satte i øvrigt sammen med et medlem og snakkede, da de ringte mig op. Men det, altså, ja, det kan godt være, at det kommer. Jeg skal se med positive briller på det. Jeg håber altså på, at det virker. Men siger Sten Jensen fra 3F Bygningsarbejdernes A-kasse i Odense, hvor der pt. Er 194 medlemmer, der mister deres dagpengeret lige om lidt. Jeg ved ikke, har du været inde og kigge på listen, jeg har fra jobcenteret? Hvis du går ind på akutlisten derinde og kigger, så er det jo ikke jobs, vores medlemmer kan håndtere det, så er med overlæger og sygeplejersker og sådan nogle ting, der ligger som akut, ja, hvilket jeg jo ikke kan forstå. Hele den der idé om, at der er en bestemt nødvendig politik, den synes jeg faktisk er meget, meget langt ude. Altså, vi træffer hele tiden politiske valg, og regeringen har truffet et politisk valg, da de for eksempel valgte at give skattelettelser til mennesker, der tjener mange penge, som mig for eksempel, for 7 milliarder kroner. De har truffet et politisk valg, da de valgte at sige, at de skar ned på kontanthjælpsmodtagerne for til gengæld at give de store virksomheder selskabsskattelettelser, for at vi andre kunne få billigere Coca-Cola. De træffer politiske valg, og på den måde er det jo også et politisk valg, om man er villig til at bruge de penge, det koster, og have et stabilt dagpengesystem. Og så skal man også huske på, at hvis først folk de havner i store sociale problemer, som man altså desværre jo ofte gør, hvis man får 0 kroner at leve for, ja, så kan det faktisk blive rigtig dyrt for samfundet. Hver eneste gang I hører en politiker, der bruger ordet nødvendigt. Indenfor på Christiansborg var det i lang tid kun Enhedslisten, der pressede på for at afbøde konsekvenserne af den tidligere VK-regerings dagpengereform. Jobrotation og løntilskud skal tælle som arbejde til genoptjening af dagpenge. Men udenfor begyndte også de store fagforbund at give lyd. I takt med, at flere og flere af deres medlemmer mistede dagpengeretten i foråret 2013. Vi oplever jo familier. Det er både mand, kone og det kan være deres børn, der mister deres arbejde. Familier, der går fuldstændig i opløsning, fordi de ikke kan få tænket til at hænge sammen. Hey, ja. Tak skal du have. Den 1. maj startede HK med opbakning fra andre fagforbund. En underskriftsindsamling med 3 krav til et bedre dagpengesystem. Dels at uddannelse skal være med til at forlænge dagpengeperioden. At
Jobrotation og løntilskudsjob skal tælle som arbejde i forbindelse med genoptjening af dagpengeret, og at genoptjeningsperioden skal halveres fra de nuværende 52 uger til 26 ugers arbejde. Så vi vil gerne have fokus på uddannelse, at det kommer med, og så kan man sige, at det vigtigste krav, som jeg egentlig synes, der skal være fokus på, det er, at vi skal gøre noget ved genoptjeningsretten. Fordi hvis vi gør den kortere, så er der også mulighed for at komme ind i dagpengesystemet igen, og det er det vigtigste for vores ledige. Dagpengereformen er en vigtig reform. Den gør noget godt for dansk økonomi. Problemet er jo ikke løst. Det er jo ganske enkelt ikke rigtigt, at regeringen ikke har handlet, og det er jo hele regeringen, der har handlet. Og så var det som om den interne uro i regeringen ikke længere kunne holde til ikke at gøre noget for at sikre forsørgelsesgrundlaget for de mange tusind udfaldstruede dagpengemodtagere. Så i løbet af maj måned 2013 fremlagde statsministeren endnu en lappeløsning i form af en ny slags overførselsindkomst, en såkaldt arbejdsydelse. For mig er det fedt. Det eneste positive der i den gamle ordning, det er, at jeg så kan komme på kursus i det halvår her. Ja. Det er den eneste forskel, der er for mig. Der er ingen tvivl om, at regeringens nye udspil er godt nyt for de udfaldstruede dagpengemodtagere, der på grund af eventuel formue eller samlevers indkomst ikke ville kunne modtage kontanthjælp efter mistet dagpengeret. Men for arbejdsløse som bagersven Pau Rasmussen gør det ikke den store forskel, om man efter mistet dagpengeret lige om lidt skal leve af kontanthjælp eller den nye midlertidige ydelse. Ja, det er frygteligt. Det er jo mange tusind kroner, jeg går ned i indtægt. Så det betyder, at jeg måske skal flytte i en mindre lejlighed. Bilen skal væk, og gaverne til min datter for eksempel bliver mindre, og hvis der overhovedet bliver over til det. I dag er den højeste dagpengesats på 17.355 kroner om måneden. Den nye arbejdsmarkedsydelse, der kan modtages i op til et kvart år, bliver på 60% af dagpengene, svarende til 10.413 kroner om måneden før skat. Forsørgere med børn kan dog få 80%, svarende til 13.884 før skat. Det er stedet mellem 2.000 og 4.000 kroner, i hvert fald, ubetalt. Okay. Hvor meget har du udbetalt i dag? 12.500 cirka. Ja. Så der skal skæres ind til benet. Det skal der. Der har nu været lidt stille omkring konsekvenserne af den tidligere VK-regerings nye dagpengeregler i mere end et år. Imens er antallet af lønmodtagere, der er faldet ud af A-kassesystemet, ved at nærme sig de 48.000 ved overskiftet. Og det synes både mange menige socialdemokrater, Enhedslisten og nu også SF, at der skal gøres noget ved, når finanslovsforhandlingerne går i gang lige om lidt. Det er simpelthen fordi, vi kan se, at vores medlemmer de falder ud af dagpengesystemet, og nogen falder ud til ingenting. Altså man regner med, at det er 48.000 mennesker, 48.000, der falder ud, når vi når, eller er faldet ud, når vi når årsskiftet i år. Det vil sige, at hvis vi oversætter tallene til Fyn, vi udgør 10% af Danmark, det er 4.800 fynboer, der falder ud af dagpengesystemet til ingenting. Det kan vi jo ikke som fagbevægelse sidde og ikke gøre noget ved, og det kan jeg som SF'er jo heller ikke bare sidde med armen over kors og ikke gøre noget ved. Det er derfor, vi pukler løs for at få ændret det her system. Men Helle Thorning har jo sagt igen, at de har taget hånd om konsekvenserne af de nye dagpengeregler og sørget for, at langt de fleste har et forsørgelsesgrundlag i, med den her nye arbejdsmarkedsøvelse. Det er vel godt nok, eller hvad? Ja. Jamen det kan man sige, altså Helle Thorning gør jo det, som hun kan med det politiske flertal, der er inde på Christiansborg. Det er rigtigt, vi har en arbejdsmarkedsydelse, som samler dem op, der falder ud, men på en lavere ydelse. Men okay, det der er galt med arbejdsmarkedsydelsen, det er, at den bliver jo afviklet nu her over en årrække. Så det er ikke et varigt system. Og så er det den anden store problem i det nuværende, at folk skal have arbejdet et helt år for at kunne komme ind igen. Og vi kan se her på Fyn, Sydfyn, hvor jeg kommer fra, at det er ikke muligt at få de her 1924 timer, altså et års arbejde, at komme ind i systemet igen. Så man bliver låst fast i et kontanthjælpssystem. Det er fuldstændig utilstedeligt jo, at folk, der har gået på arbejde i det meste af deres arbejdsliv, kan havne i et kontanthjælpssystem, hvor man ikke kan få nogen ydelser i øvrigt, fordi ægtefællen tjener penge.
Så systemet er ikke godt nok, som det er nu. Siger Tony Hansen, der er optimist i forhold til at få dagpengesystemet revideret i forbindelse med finansloven. Også selvom statsministeren for nylig erklærede, at der ikke skal diskuteres dagpenge, før en såkaldt dagpengekommission kommer med en rapport i 2015. Det er den rituelle dans, der altid sker før en finanslov. Det vil sige, at regeringen står meget fast på det, der er besluttet, og så kommer oppositionen og kommer med deres krav og ønsker, og så må man så sælge sig selv så dyrt, som man kan. Altså det er den sædvanlige rituelle dans, som jeg ikke lægger så meget i. Men ja, jeg anerkender, det blev ikke let, fordi det ene af de to regeringspartier har jo været med til og synes og i øvrigt stadigvæk, at det er okay, at vi kun har en 2-årig dagpengeperiode. Så let bliver det ikke, men jeg har ikke givet op på forhånd. Nej. Der er nogle politiske kommentatorer, som så spekulerer i, at det kan godt være, at I ikke vil være ultimative, men det vil Enhedslisten måske, og så er der noget, der ligner nogle trusler om valg. Altså, hvordan ser du det? Ja, det er rigtigt. Altså, SF, vi går mere hen og forhandler tingene, men læg mærke til Dansk Folkeparti, som jo var faktisk stille i det her forslag. De siger, at vi har bitterligt fortrudt, vi vil gerne noget andet nu. Så derfor siger vi fra SF, okay, så lad os snakke med Dansk Folkeparti. Vil de være med til det? Så begynder det at blive spændende omkring en regering, hvis vi kan skabe sådan et flertal. Så behøves vi jo ikke at snakke med hverken Venstre eller Konservative omkring dagpengeperioden. Jeg har ikke givet op på forhånd, og jeg ser ikke så sort på det.